tanker har jeg gjort jer omkring det stævne her? Det er jo vigtigt stævne, fordi at, det er alligevel 2 måneder siden, vi har sejlet World Cup-stævner. Og så også, det er nogle lidt andre forhold, vi har her, end vi hedder Miami. Allervigtigst ved det stævne, det er faktisk, at vi får processen til at fungere. Vi skal komme okay fra start, og så skal vi have en sikker taktik, så vi ikke risikerer for meget. Og så skal vi bare sejle, som vi plejer at gøre. Ja, fordi vi ved, at hvis processen i vores sejlads fungerer, så ender det med et rigtig, rigtig godt resultat i sidste ende. Har I egentlig lavet noget specielt op til det her stævne? Vi var nede og træne med de israelske topsejlere, og de sejler rigtig hurtigt på kryds. Det er, hvad vi har lavet, og fokuseret på krydsfart. Og det kan man også godt se ude på under træningen her op til stævnet, at det går langt bedre. Hvad kan man forvente fra jer i det her stævne? Vi håber at se os selv i mellemrace, og så må vi tage den derfra. Men feltet generelt bliver rigtig, rigtig stærkt. Tror vi 44 både tilmeldte. Det er hele feltet for VM, der er her. Så det bliver hård konkurrence derude. Og så må vi se, hvor mange hemmelige våbner de andre har.